ved simpelthen ikke, hvad jeg skal gøre. Der er så lang tid til at få svar på ProPlanners. Jeg må gøre et eller andet. Ja, jeg skal finde på noget. Hej og velkommen til Natholdets julekalender x Emma Kok x ProPlanners Countdown. Det foregår simpelthen på den måde, at jeg har 10 dage tilbage til at ProPlanners annoncerer, hvem der skal være med i deres næste udvalg. Og jeg skal selvfølgelig være en af dem. Men indtil da, der skal vi nå igennem 10 øl, 10 udfordringer og en masse andet fucking sjovt. Vi starter selvfølgelig ud med en klassiker, dansk pilsner. Og vi har selvfølgelig oplukkeren fat på trøjen. Se hvad det bliver. Shot og bank hovedet ind i bordet. Som I selvfølgelig kan se, så vi rykker ud på siden af bordet, fordi nu skal der ske det, at jeg tager et shot og banker hovedet ned. Skål. Hej. Nu er der 9 dage tilbage, hvilket betyder en øl mere. I dag har vi Tuborg Grøn Sunset, fordi vi skal lige fejre, at det sidste af sommeren stadig er her. Så skål! Bum, bum. Lad os se, hvad det bliver. Vis din vildeste moves. Og det måske får at se. Min kæbe klinger hver gang jeg åbner munden. Jeg elsker duften af opvasketaps, og min stemme er væk hver gang efter en fest. Min mest brugte sætning er forstå mig ret. Jeg vælter altid ned ad trapper, når jeg er stiv, og jeg hader elevator. Jeg har lige løbet et halvmarathon, jeg er elendig i et køkken, og jeg snorker. Jeg gik for første gang koldt før 12 i marts. Vi er simpelthen nået til 7 dage tilbage. En uge. Yes. Det vil også sige ny øl. Denne gang kører vi en dansk classic. Mums. Lad os se, hvad den kan. Spis en risifrutti med bind for øjnene. Yes. Jeg hælder selvfølgelig sovsen ned. Fuck, det er værtshustid. Afsted. Det er nu. Boring. Det skulle bare fundet for helvede. Go. Så er der simpelthen 5 dage tilbage til, at jeg får svar på, om jeg kommer med i ProPlanners. Det betyder selvfølgelig også ny øl, men vi står mod den vestfynske, og jeg må sgu ærligt nu, jeg tror, jeg trækker til Nødmukajen, Teknobajeren. Det bliver den i dag. Spil en sang på glas. Nu skal I bare se. Vi er de bedste. H.A.P.F. Den er slik og stil på pro. Så er vi simpelthen nået til 4 dage tilbage. Vi nærmer os. Men det betyder selvfølgelig også ny øl. Og vi er på en dansk light pilsner, malvet brygget med største omhu. Altid. En udfordring. Og
Stå på hænder, mens du drikker en øl. Så er der nisøl på 1,8%. Fuck, det er værtshustid igen. Igen, afsted. Så er der kun 3 dage tilbage. Skål. Tak skal du have. Nå, men vi har lige fået besked på at tage 3 mere, så 3 dage tilbage. Skål. Er det hårdt? Jamen det skal sgu være hårdt. Kom nu! Nået til 2 fucking dage tilbage. Det vil også sige, at vi mangler kun 2 øl. Og den anden sidste er kongens bryg, fordi jeg er jo kongen hende selv. Så skål på den, og glædelig 2 dage tilbage. Som er. Gå op og skram en af de medproducerende. Hold nu op for fanden da! Ej, Emma! Jeg har så mange planners in my headers. Jeg er den største festab, og jeg er professionel planer. Jeg har en masse idéer, jeg bidrager altid til, at alle har den fedeste fest, og jeg har udklædning on point til every occasion. Jeg gider ikke aktiv social og mingle, jeg vil bare fucking plane. Jeg har engagement, dedikation, entusiasme og fucking meget kreativitet, og så har jeg sygt mange erfaringer. Og selvfølgelig så kan jeg også jeres banger en sang, som I hørte tidligere. Men nu er der ikke flere dage tilbage, og jeg har stadig ikke hørt noget fra Planners. Hvad gør jeg? Men Emma, vi har fået brev fra Planners. Fra Planners?